Godt. Vi skal da lige have styr på, hvordan man laver automatiske henvisninger i Word, så man ikke skal sidde og bøvle med det selv, og især så man ikke skal sidde og bøvle med sine litteraturlister selv. Det tager nemlig 100 år, og den tid kan man bruge meget bedre på alt muligt andet. Så lad mig lige kort vise det. Vi skal starte med en sætning, som vi skal have en henvisning til. Så lad os sige, at vi siger, at hold sexy vinder Rospil Cup 2023. Og det er måske et ubestrideligt sandt udsagn, vil jeg gerne medgive, men for eksempel skyld, så lad os lige sige, at vi har brug for en kilde til det. Så har jeg min cursor her til sidst klar til at smække en henvisning ind. Det jeg så gør, det er, at jeg går op i mine menuer her i Word og vælger den, der hedder referencer. Sådan. Og så har jeg mange forskellige muligheder her, men jeg går over i den afdeling, der hedder citater og bibliografi. Og så har jeg ligesom 4 redskaber herover. Og det første, jeg skal lægge mærke til, det er det, der hedder typografi. Der skal man lige hen og trykke på pilen her, og se alle de forskellige muligheder, der er. Og så skal man skifte den til Harvard, ligesom min stod på. Den står måske på APA ved jer, men den bruger vi ikke, så vidt jeg ved, her på instituttet. Vi bruger Harvard, så den trykker vi på. Godt. Når man har gjort det, så kan man gå i gang med henvisningerne. Så hopper man hen i indsæt citat, når man skal have en henvisning ind, trykker på den, og trykker tilføj ny kilde. Sådan der. Godt. Så det første og vigtigste, man skal lægge mærke til, det er kildetypen, den allerøverste kategori. Det er egentlig den, der definerer, hvilke informationer vi skal give Word. Nu siger vi lige, at jeg har fået den her information fra vores videnskabsteoribog, som I kender. Det er altså ikke bare en bog, men en antologi, altså en samling af tekster, hvor de her 3 mænd på forsiden, de er altså ikke forfattere til bogen, men de har redigeret den, og så er der jo nye forfattere for hvert kapitel. Det kan I selv tjekke i bogen, men der er nye forfattere til hvert kapitel, og der er det vigtigt, når man har med sådan en bog at gøre, en antologi, at man giver credit til forfatteren for kapitlet, og ikke de her 3, der har redigeret den. Så, det husker vi lige på, og så går vi op igen til vores sætning, trykker indsæt citat, tilføj en ny kilde, og så vælger vi kildetype, det er altså ikke et websted, og det er heller ikke en bog, det er et afsnit i bogen, vi refererer til. Godt. Og så er der egentlig bare at udfylde det her, og jeg viser lige kort med forfatterne, hvordan man gør det smart. Der går man hen og trykker redigere, sådan. Så skal man skrive efternavn, fornavn og mellemnavn ind. Og nu sidder jeg lige med bogen her, lad mig bare tage kapitel 3, der handler om positivisme, kan jeg se. Det er skrevet af en Merete Watt Boelsen og Michael Hvid Jacobsen. Så deres navne skriver jeg ind, efternavn, Boelsen, Merete, fornavnet og Watt til mellemnavn, trykker jeg tilføj. Så var det Jacobsen, Michael Hvid og trykker tilføj og OK. Og så står det helt korrekt her, og det kan nemlig godt være lidt, man skal lige være sikker på, at det står rigtigt, så derfor bruger jeg altid den her redigere funktion. Men så udfylder jeg ellers bare resten. Godt, så har jeg simpelthen bare udfyldt det. Titlen på kapitlet var positivisme, bogens titel, årstal for udgivelse, hvilke sider kapitlet er på, hvor den er udgivet henne, hvem der har udgivet den, og redaktørerne, dem der stod på forsiden. Og alle de her informationer finder jeg i bogen. Altså på en af de første sider står det her med udgivelsessteder, hvem der har udgivet den og alt det der. Det er rimelig lige til. Nu udfylder man bare. Og når jeg har udfyldt det, så er jeg done. Så trykker jeg bare OK. Og så kommer min kilde fint ind i dokumentet. Og står helt korrekt med det her aftegn imellem, fordi det er 2 forfattere, vi har med at gøre. Det skriver den helt rigtigt af sig selv, fordi vi har valgt Harvard heroppe. Godt. Lad mig lige se, om ikke vi kan have et udsagn mere, der skal have en reference på, eller en henvisning. Nu har vi lige et andet fakt her. Sådan der. Bum. Og vi vil gerne have en kilde til det. Så kan jeg gå op og trykke indsæt citat igen. Og så ligger kilden, jeg lige har brugt her. Så hvis jeg vil skulle bruge den igen, så kan jeg bare trykke på den, og så flyver den ind helt af sig selv. Men nu vil jeg gerne have en ny kilde, fordi vi bruger lidt forskellige kildetyper. En anden kildetype kunne jo være en videnskabelig artikel, som den her, som I skal have læst senere på semesteret,
tjekkede jeg lige 20 Faces of Power. Det er en af dem, vi typisk finder inde på kb.dk. Så den skal jeg også have ind. Og der er det igen det vigtigste, at jeg trykker indsæt citat, tilføje ny kilde, og så dobbelttjekker at min kildetype er den rigtige. Nu er det ikke længere en afsnit i en bog. Nu har jeg med en artikel i et tidsskrift at gøre. Det har vi altid med de der videnskabelige artikler. Artikel i tidsskrift. Sådan. Og så udfylder jeg ellers bare resten, præcis som jeg gjorde før, med de informationer, jeg får her på min videnskabelige artikel. Og super. Så er den også udfyldt. Jeg havde ikke lige mulighed for at skrive dagen ind. Den fremgik simpelthen ikke af artiklen. Så det undlader jeg bare, men alt det andet har jeg udfyldt. Og så trykker jeg OK. Bum, igen kommer den ind helt rigtigt med overtegnet imellem, fordi det er 2 forfattere, der var på den her artikel. Hvis nu, at jeg har en artikel fra ikke et tidsskrift, ikke sådan en videnskabelig artikel, men bare en helt normal avisartikel, jeg gerne vil lave en henvisning til. Det kan fx være, nu har jeg lige åbnet en her fra Information. Så gør jeg noget lidt anderledes. Hvis vi nu siger, at Gertrud hun sover i telt 200 dage om året, og jeg vil have en henvisning på det, så kender I proceduren, indsæt citat, tilføj ny kilde, det kører. Kildetypen her er, i stedet for nogle af dem vi har brugt indtil nu, så er det altså den der hedder Websted, så den trykker jeg på, sådan. Men i stedet for at skrive forfatteren ind, vi kan se her, det er Rune Lykkeberg, der har skrevet artiklen, så når vi har med sådan en normal avis at gøre, som Information og Jyllandsposten, Berlingske og whatever, så trykker jeg firmaforfatter, trykker på den, og så skriver jeg hernede Dagbladet Information, og så udfylder jeg ellers resten som før. Og så er det udfyldt, og så kan jeg bare trykke OK, og så kommer den ind, og så står den hedder den Dagbladet Information 2023. Sidste kilde, måde at få en kilde ind i dokumentet, jeg lige vil vise, ellers er det jo ret intuitivt. Jeg skriver lige Gertrud rigtigt her, sådan. Så kan jeg lige tilføje endnu en. Sex er magisk. Også et godt udsagn. Lad os nu sige, det er en kilde, jeg har brugt før, hvor jeg har den her information fra. Så behøver jeg ikke skulle til at lave den igen, hvis nu jeg, altså ikke bare i det her dokument, men egentlig har brugt måske en opgave på sidste semester. Så kan jeg gå op i administrere kilder, og så har jeg herover i aktuel liste, kan jeg se alle de kilder, der er i mit dokument lige nu. Og hvis der er et flueben, er det fordi de er i brug, og det er de jo alle sammen. Og herover i min hovedliste, der kan jeg se alle de kilder, jeg overhovedet har brugt. Der er ret mange. Men hvis jeg så skal genbruge en, så kan jeg vælge mellem dem. Så hvis jeg nu for eksempel vælger den her kilde, fordi jeg tænker, det er der jeg har min information fra, så trykker jeg på den og trykker kopier. Så ryger den over i min aktuelle liste. I kan se, at der ikke er noget flueben, men det er fordi den ikke er brugt i dokumentet endnu, men nu er den på listen i dokumentet. Så kan jeg trykke luk, og så går jeg op i min indsæt citat, og så ligger den der, den jeg lige har sat ind. Trykker på den, og så kommer den ind helt fint. Og den hedder så Lauritsen et al, fordi der er mange forfattere på den her rapport, som det er, og derfor skriver den også det helt korrekt med et al. Den eneste ting, der måske lige er værd at tilføje nu, det er sidetal. Man skal jo egentlig altid tilføje sidetal, hvis man kan. Det kan man ikke i sådan en avisartikel her, men det kan man i alle de andre. Så hvis jeg siger, at jeg har informationen her fra om at holde sex i Vind og Roskilde Cup, den har jeg fra side 115, så kan I se, at de her kilder, de står i sådan et mærkeligt felt. Men det kan jeg bare lige ændre ved at trykke på det. Tryk på den her lille pil. Konvertere citat til statisk tekst. Og brugt til, så står det som normal tekst, og jeg kan lave mit lille kolon og mit sidetal, som var 115. Jeg kan gøre det igen hernede. Konvertere til statisk tekst. Kolon. Og lad os sige, at jeg har det her på side 948 til 949 på dem begge to. Så kan jeg skrive det ind, og så videre, og så videre. Og så spiller det ellers bare rimelig lige til. Så det eneste, der mangler nu, det er jo bare, at vi får vores litteraturliste ind. Så gør vi jo typisk på sidste side i dokumentet. Nu sletter jeg lige vores bog her. Og det er simpelthen bare ved at gå op igen. Vi er under referencer. Så har vi vores mulighed, der hedder bibliografi. Og den trykker vi på. Og så har vi 3 muligheder. Og der vælger jeg bare den, der hedder referencer. Det kan man gøre, som man vil. Trykker på den. Og helt automatisk har jeg så nu en perfekt litteraturliste
Den er alfabetisk rækkefølge. Alle de rigtige informationer er med. I kan se, det er forskelligt, hvilke informationer der er, fordi det er forskellige kildetyper. Så heroppe har vi vores videnskabelige artikel. Her har vi vores kapitel i en bog, der står lidt længere, fordi her har vi også redaktørerne med og alt muligt. Og vi har vores online kilde her, hvor man kan se, hvornår vi sidst var inde og besøge den, og alt sådan noget. Det spiller bare. Det står, som det skal. Og hvis jeg nu vil op og tilføje endnu en kilde, administrere kilder, og jeg lige bladrer ned her og vælger den her, den skal I vist også læse på det her semester, kopierer den ind, og trykker luk, og jeg gerne lige vil have det, sikre mig, at den er med her, så går jeg bare lige ind og trykker på det, ligesom I kender det fra en indholdsfortegnelse, trykker opdater, og whoopty, så er den også med. Det var en med A, så den røg helt i toppen, men så er den også med her. Yes. Og så er der ellers styr på det. Så kan man ende med at have en lækker litteraturliste. Nu kan I lige se her. Her fra bare en opgave jeg skrev sidste semester. Så står det helt fint og korrekt. Og alle de her kilder, hvis jeg skal bruge dem igen, kan jeg også gå ind og finde igen. Så på den måde så gør det meget nemmere.